Medieopmærksomhed betyder mere og mere for private virksomheder. Offentligheden kan stille krav om politik og miljø, og dårlig medieomtale eller skandaler kan medføre både økonomiske tab og et dårligt image. Noget, som virksomheder vil gøre meget for at undgå. Men hvad nu, hvis en virksomhed prioriterer medieomtalen over sine ansattes rettigheder? Erhvervsrådgiveren Dan Jochumsen blev i sommeren 2006 fyret med øjeblikkeligt varsel fra sin stilling i Danske Bank. Dagen forinden havde en landsdækkende avis skrevet om Dan Jochumsens politiske holdninger og associeret ham med Dansk Front, en lovlig højere ekstremistisk forening, der huser både nazister og agiterer mod muslimer. Efter fyringen ansatte Dan Jochumsen en advokat og stævnede banken for uberettiget afskedigelse. Ja, i Danmark er det jo sådan, at man har lov til at deltage i den demokratiske proces. Man kan blive valgt til Folketinget, man kan blive valgt til kommunalbestyrelserne. Og der har vi jo lovgivning, der beskytter mod forskelsbehandling. Hvis man er ansat i en bank eller alle mulige andre steder, så skal arbejdsgiveren ikke blande sig i, om medarbejderen også er politisk aktiv. Det har vi lov til i Danmark. Dan Jochumsen fik der også 6 måneders løn i erstatning. En erstatning, som ifølge bankens pressechef skyldtes, at banken var træt af medieomtalen. Jeg synes, sagen er farlig i et bredere perspektiv, fordi jeg bryder mig ikke om, at man har en hygiejne på en virksomhed, hvor man ligesom synes, at nogle politiske holdninger er finere end andre. Er det sådan, at vi kun må være socialdemokrater eller venstre, det der ligger imellem? Må vi ikke være lidt til venstre, lidt til højre, så længe vi laver noget, der er lovligt? Det synes jeg ikke, man som arbejdsgiver skal blande sig i. Flere aviser omtalte skandalen, og det resulterede blandt andet i denne forside på et fagforbunds medlemsblad, hvor Danske Bank blev koblet til Dansk Front. Lektor og Ph.D. Stine Valentin fra Københavns Handelshøjskole kommer med denne vurdering. Man vil typisk sige, at det her det er et eksempel på issues management, om man så må sige. Det er en sag, der dukker op på ledelsens bord. Hvordan håndterer vi den bedst muligt? Og der tror man har sagt, det her skal vi bare have lagt afstand til, fordi det her det er overhovedet noget, vi kan forbinde med vores forretning. Du kan sådan set have hvilke som helst holdninger næsten det skal være, når du er ansat i en større virksomhed. Men hvis du har, kan man sige, meget yderliggående holdninger, og det er jo det, der er tale om her, kan man sige, fremmedfjendske holdninger, der ofte ligger på kanten af racismeparagrafen. Ja, det er altså ikke noget, en større, moderne virksomhed. Det er altså ikke noget, de kan associere sig selv med. Danske Banks pressechef Jonas Torp udtalte, at banken respekterer medarbejdernes ytringsfrihed, men at Dan Jochumsen bragte sig i en situation, hvor han ikke længere kunne have direkte kundekontakt, og derfor blev han fyret.